det stikker. Så kom han op ad hækken. Det er Glenn og Thomas fucking crime writers in the bush. Min pæk, mand! Og en anden lignende sådan en stang! Kom så, Glenn Meyer! Han er overlevet! Prøv lige at se. Prøv lige at se. Du skal op! Du skal op! Op på taget! Op på taget! Er du bare crazy i dag, eller hvad? Det er hardcore. Hold kæft, mand! Du er fandme syg, du er. Er der flue på armen? Nu er den død. Så skid der. Så bare stå og skid. Eller pisse ud over. Og så lander han i sit pis. Nej, jeg har ud hårdt.